Den her går ud til LSD, som sover i skæg med alle gutterne. Så kører vi. LSD var en dreng ved navn LSD. Han hedder faktisk Lasse. Han kan godt lide spaghetti, og han sover tit i en kasse. Men når mor hun ikke er hjemme, så kan han godt lide at få sin pik i klemme ved alle byerne, der kommer forbi. Så LSD, du kan tro, at det vil ske. Du får AIDS og HIV, mens Kitty siger piv. Du kan godt lide at sove i ske sammen med 5 andre fyre, og nogle af dem, de er kraftedme dyr. Jeg skulle prøve det en dag, da jeg kom hjem fra skole. LSD, han troede, han var klog og med på moden, men det var han ikke. Han har fået en stav i hans røv. En stav af ler, og han vil have flere. En stav af ler. En stav af ler, og han vil have flere. En stav af ler. Nu tror jeg vist nok, at vi skal slutte, for LSD han vil hjem og sutte.